Jeg hedder Stefan. Jeg har været danser i Falkenhavn siden 1. januar i år, så det er jo ikke så lang tid. Ja, jeg kører jo selv det her aftale, og så kører jeg også det, der hedder siddende sygetransport. Så alle vores ture, de kommer ud på den her, hvor vi så kan se, hvor vi skal hen, hvor den skal hen, og hvad det drejer sig om. Det er egentlig det, vi har med ud. Til at starte med, så der kunne vi acceptere den. Den her, den skal nok op på privatadresse, på kost mig, da der ikke er skrevet noget værksted på. Mange gange så skriver en værksted, hvor den skal hen på os, eller hvis nu den skal til en anden faldestation, fordi den skal videre. Vi kører mange til Aarhus, hvis de kommer over fra øerne, altså Sjælland, Fyn. Hvis de kommer fra Sønderjylland, så har vi et samlingspunkt i Aarhus. Og så kommer der nogen lige fra Sønderjylland, for eksempel, og henter bilen i Aarhus og kører videre. Hvor mod den her, dem skal så bare... Ja, som sagt op på hjemmeadressen, tror jeg. Men det kan også være, det er et lille værksted. Men det får vi at se. Når vi bliver kaldt ud, så kalder de os nummer først. Jeg hedder så 2675 for eksempel. Og den her bil, den hedder så 6093. Det er så det andet tal, I kan høre. Så er der selvfølgelig nogle andre køretøjer, der har nogle andre numre. Men det er i hvert fald den måde, vi bliver kaldt ud på. Vi dækker hele det, der hedder Region Nordjylland, sådan set, så det går jeg helt ud til Nykøbing Mors op til Skagen og Hobro, kører vi også ned til. Så vi dækker et godt stort område, altså inden for det aftale, vi har. Vi kan jo komme ud til trække traktor fri, kan vi også risikere at skulle ud til trække busser fri, lastbiler fri. Vi kommer selvfølgelig også ud til trafikudvalget, skal hjælpe der. Fjerne biler derfra, fjerne biler, der er kørt i grøften.
det vil sige så, at du kan komme ind direkte fra gaden, og så får du uddannelsen. Det vil sige så, der kommer man på et grundforløb i 14 dage, hvor du lærer at tage dig af, lærer at læse bilerne, lærer at samle dem op uden at skade dem. Så er der noget elementær førstehjælp og elementær brandbekæmpelse. Men ellers er der faktisk ikke nogen noget uddannelseskrav eller noget. Tre dage træk, og så tre dage fri bagefter. Men første dagsvagt, som det hedder, den ligger fra kl. 6 om morgenen til kl. 5 om aftenen. Så har jeg en eftermiddagsvagt, hvor jeg møder kl. 12 middag og ind til kl. 12 aften. Så min sidste dag, det er så en nattevagt, hvor jeg møder fra kl. 8 om aftenen og ind til kl. 7 næste morgen. Og det kører så kontinuerligt. Hvor vi møder så ja, de tre dage og tre dage fri. Tur op og hente Mercedes, som så heller ikke kan køre. Den skulle så til Kås med. Så det er ikke en særlig lang tur. Så den er hurtig. Lige snart man lige får den i gang, så er jeg ikke så galt. Nej.